alle sammen for, at det samme er blevet tirsdag. Det har været et stykke tid, men sådan er det. Nå, vi skal se at komme i gang. Jeg er totalt bagud med alle de ting, der skal laves, fordi der sker så meget ihjel. Den der knap der. Og lad os da bare hoppe over i det. Ja. Og håber I alle sammen har haft en fantastisk dag indtil videre, så vil også vil fortsætte med at være det. Dejligt vejr, må man sige. Prøv at se en gust. Har det den her nye Amber her. Kan man ikke tage at se det, for man kan se det på stream. Og sådan lidt højere. Det er sådan en pineapple. Hvorfor ikke? Det går totalt godt. Men ja, okay, man skal bare ikke have for meget af det. Har jeg altid fået lavet noget? Er det eneste, jeg har fået lavet, det er... ...dræb min fjende. Okay. Healer, resupply, teammates for 1200 score, og den her nede. Altså, score, spotter, kill 100 damage, den er simp nok. Det er altså... Oh, det er en... Og den her nede, damage with explosion. Det er ikke svært. Okay. Starter med at få at løse den her, så kan den her nemlig komme automatisk nemlig. Så kan man spille den der, så kan den der komme automatisk nemlig. Okay. Uha, det er lidt lang. Okay, hvor lang tid tager det at komme ind? Det er sådan lidt, hvor det er overstået, når man kommer ind nu. Giver lidt mere på plads. Det er mere korrekt. Den er forholdsvis lige startet, så det er dejligt. Lad os få stoppet musikken og kigge, hvad der faktisk foregår. Ikke at sniper, vi skal have den der, den der check gun. Ja, den er nemlig okay. Så vi kan skyde med flares. Og så bliver der allerede spottet, ikke? Jeg fik ham. Okay, jeg fik ham også. Puha. Godt, det er sige, hvis jeg ikke har fået ham der, så er det godt nok dårligt på det her.
fandme ikke så god til den der. Jeg skal smide et håndgranat, så dumt det der. Idiot, ikke? Så skyder han mine fæller. Folk er nogen, folk er simpelthen så dumme, altså det er helt vildt.
også der nu. Det løber hen. Watch that armored car there. Enemy tank spotted. Suicide for at gå ned og hente af mig, jo. Det er selvfølgelig det, ikke? Det er ærgerligt, ikke? Men jeg har da generet den helt vildt. jeg bliver reddet der. Kom. Okay, det er det. Yes! Fint dag. Much appreciated. Det er sådan igen, mand. Det var da utroligt, ham der. Ja, okay. Det er okay. 8-3 så, et eller andet sted. Det er lige ved at tage, hvad spillet bryder mig ikke om. I need help! Please!
Tak. I won't forget this. Og en tank der. Og batteren her. Her. Det var godt af ham, det der. Det havde jeg slet ikke reageret på, han var der. Jeg har slet ikke set ham i radaren overhovedet. Jeg kan få lov til at trykke på den der. Og bedste spawn på B. Ja. Og nogen løbende der. Det kan jeg høre. Og mere end helt interessant det der. Åh, jeg ramte forkert. Åh, chokker mig. Ja, okay. Som om de har mange tanks, eller er det bare mig? Hvad for det, at det bliver spottet helt vildt der? Den er måske færdig med den der. Jeg tænker mig overhovedet ikke om det, de er jo selvfølgelig rykket frem, som var i solen. Hovedgruppen var jo længere tilbage. Så er der selvfølgelig nogen, der rykket frem, det er logisk. Det var også næsten ikke, om jeg havde taget den der. Den er jeg færdig med, så jeg er i gang med det der med using explosive, så vi lige skal gå over og spille medic. Okay, fair. Selvfølgelig var der en derinde. Det var nok ham, der smadrede tanken, selvfølgelig. Toss and grenade!
okay now. Du er enig om ham, det her. Og mig. Han har røget min fede. På B. Og dem, jeg smider over på B. Det går ikke lige efter planen, det her. Hold 8. Altså, jeg er tilfreds, hvis jeg bare hvis jeg slutter med plus score, så er jeg faktisk rimelig tilfreds. Han starter her. Ville var der en derinde, og der ikke nogen, der havde set ham. Det er det eneste problem med medien, man render rundt og racer, så er der ikke en eneste, der racer en. Her tæt på, der bliver skudt. Du må være herover et eller andet sted. Jeg ved, hvor det var henne. Jeg skal ikke være herude åbent. Jeg skal bare tilbage herover. Det er meget sjovt herover. Bykamp. Over there.
Nej, der kom to af dem. Jo. Vi skal ikke sige easy win, når vi er ved at miste en, hedder, en base her. Jeg skal det der med easy win. Okay, det havde jeg ikke lige forventet, der kom en bagfra. Escort members eller teammates på den der, det kan jeg faktisk ikke huske. Ja, resupply og heal teammates, så det resupply lige så godt, hvad den hedder. Hvad den hedder? Før jeg får mere ud af, hvad den her. Så siger det her er alle baserne. Det der med at sige easy win, det skal man altså ikke lige få en Har så godt nok vundet alligevel, men jeg gider ikke spille Al-Sudan. Det er fuldstændig ligegyldigt. No effing way. Okay, sorry. Oh well. Jeg glemte, at det skulle være på apoteket i dag. Jeg har ikke mere nervemedicin. Okay, jeg starter langt fremme. Use this ammo! Capture the objective now!
Right again. Forkert, jeg havde sekundær, eller den hedder Asper, eller hvad den hedder. Jeg havde ikke den hedder den der granat ting, eller så det havde bare sådan lidt, jo, en granat. Håndgranat kaster det op sådan lidt mærkeligt. Det er egentlig okay til den der med, hedder, til den der med explosive. Åh, det er sgu. Til den her faktisk. Nu når jeg tænker mig om. Det er våbnet, der er problemet. Det er kun close combat. Ammunition! Det er der, du skal snipe. Det er forkert vej, jeg skal løbe ud af. Kom nu. Some ammo, soldier. Bigger.
Og en anden derovre. Take this ammunition. Find løven op nu. Ej, jeg helst du på langt væk fra. Øv, jeg skulle have leget frem jo. Nå, hvad var det vi havde? Det var nemlig dem vi skulle have lavet. Ja. Øv. Ind af vores egen. Øv. Ammunition for you. Jeg kan egentlig gøre med den ting der. Jeg kan ingenere den. Det er ikke så sundt for mig, det kan jeg. Hvad sagde I? Det var ham der, jeg lige har skudt, men han kom igen for at skyde mig. Det er jo logisk et eller andet sted. Og for langt tid om at flytte mig der. Okay, vi har en tank, der ligger og kører rundt. Bør man tage den her, og det er flamme ting. Bum, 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 bum. Vi er alt for langt væk fra tanken nu.
Så kan det ikke betale sig. More first aid! Get patched! Cheers for that! Grenade going out! Kan du ikke? Kan ikke komme op igen? Du er herinde. Og du er inde i vores egen. Eller hvad? Det er godt en eller to, der kun er derovre. First aid for you, soldier. Noget forkert. Nej. Læg ind her. Og her, Hanna. Der er nogen, der løber herover, nemlig. Hold position! Defend the objective! Masse tyner. Hvad er vi så nødt til? Så skal vi egentlig bare retrieve og sige teammates og samtidig der, så er der heal eller damage, så er der egentlig, hvad er den her? Og en anden med fire. Det har jeg så ikke bare ham her. Hvad skal jeg lige have lavet derovre? Er nogen, der snyder lidt i bare presse helt i bunden? 52, 4...
Der er ikke rigtig nogen, der brokker sig. Jeg er bare oppe af bunden selv tit, den der. Du er her. Bunden selv tit. Du er ikke boks over. Altså, man kan bare selv bruge våben, hvis man udtager det. Okay, der er en, der siger, der er noget snyd. Hey, fair nok. Jeg håber, han rapporterer mig, han har bevis på det. Så er de ude? Soldier. Fair nok. Så jeg havde en håndgranat tilbage der, eller et eller andet, eller en flamme ting. Nå, vi kan lige skifte den der. Det vil nok gøre en pæn forskel på Insinuate der. Jeg kunne ikke noget at spawn på ham. Ej, det er ærgerligt. Oh shit! Der er nogen heroppe på skinnerne jo. Det er min ven, der står lidt, han ser intet. Man, fat string. Nej, jeg løb jo ellers fra den. Jeg skulle have kastet noget HT. Grenade thrown!
ammo. Jeg tror, jeg hørte en her. Og en af vores egen, så. Ej, han nåede det jo frem, jo. Lige den måde han løb på, det lød så meget suspekt ud. Der var man begge to facing, ingen af dem dør. Den anden døde ikke, så er headshot, den døde den skud bagefter. Watch out! Danger there! Okay, der var lige en cheater der. Prøv at se, hvordan han bevæger sig. Det er 2-1, ikke? Wow, surprise din smider. Nå, så lad os lige gå ned og repetere. Man kan bare se det på den her måde, den bevæger sig på os. Hvad den hed, ZMS, han er nok ikke på næste map. Og vi tager en loss. Indifferent.
I'm one of those Japanese, når spammer han chatten, så er der noget andet tit til. Den der ser han spammer det der. Der er så nogen, der ryger på det. Men han bliver så ham der, så kan vi lige så godt hov. Hvor er der sådan en satsion til den? Han bliver. Han bliver her, til han bliver bandet. Det ved ikke, vi er på. Lad os se, om der sker noget spændende med dem. Ellers må vi spille noget andet, hvis det ikke er andet end cheaters. Der er ikke set, der er ikke mange server op at køre, selv fordi de er fulde faktisk. Det kan være, det fordi de er fulde. I 2 sekunder. Nå nej, det sagde bare, det føles sådan, ganske kort øjeblik. Det var free slots og none. Ja, det der, det er søren og fuld. Fair. Åh, du er da heldig, der er blevet en spot ledet ved den der. Ich bin ein Berliner. Han tror for en. Ja, svært. Jeg kan også gøre det til forkerte tidspunkt at spille det her på. Screen here. Ham, der står stille der, fordi der er ham, der snød. Så som om der bandet der.
get you better. Det var igen, Johnny. Nej. Og tysk er en eller anden derovre til gang. Han op eller prøver at reparere den, hopper ud af den eller sådan noget, han gav op. Ej, lad være med det der pjat der. De der folk, der lægger helt vildt. Det er nærmest, der er 6 af point på så høj en penge, han har, og han sidder i en tank. Så det er fair nok, det er ikke, fordi han snyder jo. Bare fordi han sidder i en tank og har mega høj penge, så jeg. Nej, jeg tænker, jeg bruger min smuk for at gå der hjælpe mig så. Hold on a second, you. Green door. Take me 9. De der high pingers. Jamen er der egentlig ikke de ordats? Hvad har de? Oh my god, de er mange over 50. Og sådan er folk dækker rundt, det gider ikke. Spil noget andet. Det gider simpelthen ikke. Lige 2 sekunder. Så er jeg tilbage.
Det er ikke stave til. Lad os lige få noget musik for os. Sådan der. Vi finder rigtig knap. Ja. Så det er det mærkeligt, at den skal være så høj, når den skal være så høj. Okay, det første vi skal gå ind og gøre, det er at kigge settings og ned under audio, og så skal vi lige sikre på, at den er slået til godt der. Jeg har været oppe på rigtig høj procent med det der kaos der, men... Det er den her, jeg ser 69% hvordan den er, men det går galt. Fordi at jeg begyndte at bruge for mange penge lige pludselig, så havde jeg ikke nok penge lige pludselig. Og så havde jeg ikke penge til at reparere, så holde det ved lige. Og jeg har ikke fået styr på dinosauren på formen. Det er også den sværeste sværdesgrad. Den er rimelig næste, den der. Spørgsmålet, om vi skal prøve at starte med den første. The mosquito. Frozen in time for millions of years. And trapped within it. Well, that discovery would change our world. For a while, we thought that this was as close as we could get to dinosaurs. Turns out, we were wrong. Years of research into how to complete the DNA sequence for a dinosaur led us to this. Life unlike anything seen on this planet for 65 million years. Jurassic Park. We know how well that went, but what if someone like you had been there to temper some of that rampant hubris? For Jurassic Park to succeed, you're gonna need to make sure it's safe for all your guests. This is the adventure of their lifetime. We don't want it to be their last. Wonderful, isn't it? This is a paradise, but it is missing what it once had, until we bring them back.
This place will show people something spectacular. Dinosaurs, no longer confined to our imaginations. Dinosaurs in the flesh. And the moment people see them, that moment of astonishment, of magic. Jurassic Park will open on schedule, and the world will be as it once was. A land of the dinosaurs. Park closed. Ah, good, good. Glad to see you're getting settled in. I want to introduce you to Lily Halford, who is our Director of Operations here at the park. She'll get you up to speed. Thank you, Dr. Hammond. John, please. Oh, right then. As Dr. Hammond, John, has already told you, our goal is to get Jurassic Park fully operational as quickly and safely as we can. We are literally doing things that were considered impossible, so it will be a challenge. Making the impossible possible. Yes, yes, I rather like that. We will need to prep the facility for the dinosaurs. Begin with a functioning visitor center and a science center. And remember that both must be connected to pathways. Oh, and power as well. I can see that all is in good hands. Do carry on. We'll keep you updated. Splendid. Absolutely splendid. Okay, den kører ind her, så man kan lave noget herinde. Jeg har ikke adgang til det der nu, var det øv. Jurassic Park has a top geneticist. Top. Dr. Henry Wu. I should expect that you'll be meeting him soon. That is, if you haven't already. I'm settled in and ready to get started. So if we're to get the dinosaurs we want, we first need a hatchery. If you could construct one, then my staff and I can get to work. Og så væk fra det her research engang. Kan vi researche strøm eller noget? Jamen. Det er faktisk noget af det der koster flest penge, det er, man ikke noget, man bruger det der power der. Det er mega dyrt det der. Backup til generatoren. Den er altså stadig ikke gang til den der. Det er lidt irriterende. Den vil have, den skal sidde der. Så er det fint nok.
Velociraptors. Det er bare det, man ved. We're going to start with raptors. I know you may have concerns, but both John and I agree that they represent some of our most viable candidates. You'll need to synthesize their eggs using the available genome research I've provided. And of course, let me know the results the moment you have them. Our first synthesis was unsuccessful, which means that we clearly have room for improvement, but we don't stop. We get better. I've identified some areas in the synthesis process that need further research. See what you can learn at the Science Center and get back to me. Better go to research, go to research. Åh, okay, man kan forbedre den selvfølgelig, ikke? På den måde, det er det, der menes med det. Dropcenter available. Smid på nu. Heart and lung muscle strength. Hvad der skete med APS? Jeg er ikke helt sikker. De har skiftet navn. Jeg mener, at det står derinde. Står det ikke den? Det er faktisk ikke, hvor det står henne. We're beginning with raptors? I'm not sure we're ready. Every precaution has been taken. I'm following the science, and these dinosaurs are our best chance at success. We've learned so much, and we'll continue to learn as we move forward. Yes, yes, of course. And I do understand your concern, Ms. Halford. Every dinosaur carries a certain amount of risk. And it's our job to mitigate it as much as possible. Keep the lawyers out of my hair and the dinosaurs safely and happily within their enclosures, and you shall have my eternal gratitude. Dr. Hammond, does that mean we have your authorization to proceed? Yes. Most enthusiastically. Only them there, man. Vi er også i Staff Center nu. Så få den. Net, kan vi gå den her? Det kan vi. Yes. Så laver vi lige det her færdig her, fordi den hedder, så sparer vi altså rigtig mange penge.
Man har kommet strøm, der sådan en skænder strøm, den der. Okay. Jeg sat til normalt her i stedet igen. Der var der en mere. Var der ikke noget nyt, vi kunne tage på den? Ja. Nej. Så blev det ikke så dyrt lige pludselig. Koster det kun det der per tjek, så ikke så bruger vi, har vi de her backup klar, i tilfælde der ryger strøm. Det er 3, altså en back til den her, altså 5, nå. Jeg skal lige se, min gang. Pæres. Det er JP1. Ark. Det er lidt hurtigere færdig. Den her er blevet klar, det er den. Jeg sætter lige hastigheden. Meget langsomt. Det der problem med det her, det er, alt det her vand her, det har jeg slet ikke brug for. Så vi skal lige rydde op her. Det er derfor, det gør, at det er et problem at bygge, nemlig det her. Der er ikke noget vand her, så tror vi kan droppe det sådan rimelig nemt. Den er bygget for lavt, den der. En der bygget forkert. Den bygning der. Den er højere op eller længere nede. Den der bygger for lavt. Den bygger højere. Den ene og den anden vej. Jeg har kun brugt, ikke har brugt 100.000 indtil videre, så jeg skal have lavet det her om. De der bygninger skal fjernes og laves om, så de bliver placeret rigtigt, ellers så bliver det noget møg det her. Det er eneste irriterende, det er den forberedelse, man skal lave hver gang. Gør det så meget nemmere at bygge nemlig. Har vi penge til det? Kan vi ikke, fordi den er, de skal sove nu. Regnscenter, den har vi der. Opscenter.
begge to. Det her kommer ikke til at skal bruge, men hvis jeg ikke skal bruge det, så laver jeg det om til noget andet. Det er sådan en hurtig måde at gøre det derpå. Vi skulle ikke gjort det dyre, fordi det koster altså ikke særlig meget at lave terraforming. Hvilket selvfølgelig er meget fedt, at det ikke skal koste så meget, men det gør det så også ikke så meget nemmere at spille. At bygge bygninger, for det til at passe, hvordan køretøjerne kører rundt og sådan noget. Kommer hurtigere rundt og sådan noget. Vi kan så ikke gøre det overalt, men noget vand der, ikke vi fjerner. Jeg er snart færdig med det første område her. Jeg vil lige sætte nogle bygninger om. Det hatchery vi har lavet, burde vi egentlig fjerne og sætte igen. Byg det. Sæt det tilbage igen. Det var man, så man kunne betale flytningsprisen lidt billigere. Det er bare væk. Building. Den er bare lige der. Den her klædning. Det der gør vi. Gør det. Oh. Boom. Havde det herovre. Godt leve med, det der kan vi godt. Det er så let. Bygningen tilbage. Åh, oh, det var lidt hastigheden op egentlig.
skal den der på plads igen. Og de har sovet. Sætter vi noget mere. Det er faktisk mest irriterende dem der. Alle de der latterlige små research. Altså, arrival point, så skal det gå hele vejen herop til. De raptorne, de skal have noget vand. Det er klar. Næste. Vi skal se. Der er noget vand. Raptors der. Der er forest. Bygger. Og. Jeg kan just have prey. Vi mangler en, der hedder Cheap Research. Der er Fast Research. Der er ikke nogen, der er Cheap Research. Expedition Incubation. Minas. Ja, research koster ikke særlig meget, og han har welfare kun. Det er heldigt. Det er faktisk billigt. Det er alle de der ting, han har. Sådan der, så kan det være, at vi fik research igen, nemlig. Vi skal ikke få den der. Den. Oh. Research, den er 0. Au. Det vi godt kan. Nå, der står science limits. Hvad der er, hedder fra her. Droppe den her. For at kunne. Jeg indsætter dem. Det er faktisk en fejl. Den har to den der, den skulle have tre. Deep research er faktisk noget skåret, fordi jeg kan faktisk. Jeg skal have tre den der. 11, 12, skal have 12, så jeg skal have en med tre af det der i. Det er den der, jeg slet ikke kan få. Jeg tror, jeg kører lige videre. Sådan så var der til, vi kunne. Og den næste. Det er ham der er væk med. Full speed. Go go.
The cheaper research, den kan... hoppe HT, vil jeg godt tage lige at få ham, men hvis jeg skal ind og se det her, hvornår... En med tre nemlig. Ja. Det er godt nok dyr. Der er to i ham der. Det er godt nok. Den er meget dyr. Og ham her, der havde to. Og så er det godt nok nogle. Ja, den der. Jeg ved, men der var den der research her. 2-2-1 godt nok kun. Så får vi en type research available. Igen. Okay. Så burde vi kunne lave nogle flere af dem her. Der, der og der. Det er faktisk dyrest i spillet, det er en hedder flyttetræer. Det her er mega dyrt. Plante træer, fjerne træer. Jeg tror faktisk, jeg kan få dem op for alle sammen. Hvilket er det insane, jeg allerede kan få det, inden... snart brugt 10 millioner. Ved der kommer kaos. Det skal vi først researche. Fik jeg ikke trykket tid. Så var det kun 4. Alt det her nede, det åbner sig også, når hele det område der åbner sig. Master research debris. Om de der raptors så aggressiv, om de har... Jamen vi kan folk der godt tæt på, så længe de får mig. Har slut med det her, så skal jeg hardrest også. Lidt glem lige at tjekke noget. Okay, fair nok. Så er det her synthesized ting, det er faktisk lavet allerede. Wow. Det er derfor den er så nem, den her bane her. Der er en mere, der skal reste. Der. Og når de alle sammen har sovet, har vi faktisk mulighed for at lave alle tre. Ja. Og den er sgu ind i.
det bliver mørkt. Den sidste sådan helt komplet, den her. Og man er ikke såret helt færdig nu. Okay. Sådan. Jeg forstår, hvor han blev af. Jeg har den ene af dem. Det var... Faster research, you research, de der. Det er bare... Så inden vi går videre med missionen, så prøver vi at research så meget som muligt, mens vi stadig har penge, fordi problemet er lige pludselig, så kræver det alt muligt andet for at komme videre, og man får ikke tjener ikke nok og sådan noget, og bla bla bla. Her kan vi ikke rigtig gøre så meget. Det er den her, vi skal have færdig, men altså, der her er ikke noget. Der er heller ikke noget. Noget power. Efter det. Og der er vist ikke mere research end lige nu. Okay. Så kan vi gå i gang med den her over bagefter. Kom nu, den er færdig. Vi er snart under 20 millioner. Vi har brugt over 10 millioner indtil videre på alt det. Men til gengæld så er alle noget af det vigtige research, og det er rimelig okay. Der er ikke mere den her. Der er faktisk noget, der åbner op her. Hvad ser for noget? Cheaper Control Center, Cheaper Construction Center, den hedder Staff, hvis... Jeg har noget Cheaper Reset på, for ellers bliver det for dyrt nu. Det er godt, vi kan køre videre på den nu, faktisk. Modified Geome, det er den, vi skal kigge på nu. Men problemet er, det kun nu det hele åbner op, men hvad er det for noget? Så det ser, om den fejler den her gang. Vi skal have minimum 3 æg. Oh my god. It's like other species. 30% spread. Jeg smider ind i den der, den kan jeg fjerne igen.
Hvor det ikke er det. Ifølge hvad den skriver, har det ikke noget at sige. Det er bare dyr, der synthesizes hele tiden. Op til 6, ikke? Jeg skal bruge 3, mener jeg. Det er 2, skal jeg bruge. Jeg skal bruge 2. Ranger attack. Den er okay, den der. Det er kun ranger. Minus 30%. Plus 30%. Lad os bare tage en tavle ind enkelt her. Det laver en. Den er også rested, kan jeg se. Expedition næste gang, okay. Prøv at frit, den skal vi kæmpe på frit snart. Skal vi lige se den her. Den der kom fra den. Den automatisk researcher. Skal vi flytte? Ja, faktisk lidt med børnene. Flytte den til igen. Og jeg ranger til, men det har nemlig ikke. Ikke det herovre. Det er tæt på. Jeg kan nok alligevel rive det helt ned og bygge det om alligevel, når jeg lige snart jeg har fået nogle dinoer ind og fået det op at køre og sådan noget. Trace of Forest er i hvert fald god nok. Prøv bare lige at registrere hinanden. Even with Dr. Wu's assurances, we'll want the proper response teams in place. I'm not saying anything will go wrong. I'm just erring on the side of caution. We can start with a ranger post. Build one inside the Velociraptor enclosure. Then create a response facility. From there, assign a ranger patrol to the post. Ensure the following can be comfortable in their enclosures. The less they feel stress over their captivity, the more they'll begin to act within their expected behaviors. This is better for them, and obviously better for us. Check on the raptor's welfare, and remember, they're still getting habituated to their new enclosure.
there isn't much entertainment and educational value in the park if our visitors cannot see our dinosaurs. I mean, what's the point, really, if not to see these majestic animals up close? Well, we can construct viewing galleries, which should provide the guests with what you're after, John. They won't believe their eyes. Which is exactly what we want. Precisely my thoughts as well, Lily. And why they'll want to keep coming back, time and time again, to Jurassic Park. Our dinosaurs offer priceless memories for a reasonable fee. Ah, yes. Now you're getting it. We need to get a paleo medical facility in place to ensure any sick or injured dinosaurs can be taken care of. That's a good idea. We need to keep our dinosaurs healthy. Jeg skal snart begynde at tænke over, hvor jeg vil have tingene henne. I'm in need of more genetic samples than we have here at the park. We can send out expeditions of our own to gather fossils, but what we really need is for you to get an expedition center under construction. Then, we can extract DNA from these new fossils gathered in the field and rebuild an even more diverse set of dinosaur genome sequences. This should be your priority. Okay. Problemet er bare, at det er svært at se, hvad man laver her, når man alle de her træer, så man lige bruger lidt penge på at fjerne det. Jeg kan faktisk ikke se, hvad jeg skal bygge her. Hvordan jeg kan bygge det, fordi jeg burde have bygget den skrot, ikke? Jeg nødder det ikke på den her. Jeg kan ikke betale at bygge noget der, når det er så stort, så vi skal flytte det herover. Jeg er jo egentlig stadig i både plus nu. Nej, jeg er stadig i minus. Og stadig nedad. Også kun to dinosaurer, men der burde der komme gæster på.
Vi skal ikke komme til noget af det her nu. Restroom. Ikke nogen i parken. Hvis der ikke kommer nogen gæster allerede ved det her, så er det jo faktisk lidt noget mig. Hatchery Stormtrooper Operation Stormtrooper Power Station Bridge E-Base Bridge Station Faster Trans. Men lige skulle stoppe med det her research, altså. Der er mig for det andet. Den er slet ikke åben nu. Den er blevet deaktiveret. Kree scientist hiring and... Det er rigtig helt klart noget, vi skal have på, ikke? Har vi noget her, vi kan få spillet på? Ja, scientist er allerede her, increaser vi. Ja, har vi noget, der gør det bedre her? Her nu. Jeg tror så det var i betrivelsen faktisk. Snart når der 10 minutter skal til at passe på. Han har reached the destination. What? Hvorfor kan han ikke nå den der destination der? Sådan noget, det, jeg forstår det simpelthen ikke, det der. Hvad man egentlig hedder fast extraction. Jeg var ikke klar, at jeg skulle gå det her igennem. Det er jo sådan noget, man først finder nu. At jeg skal jo gå igennem den her storyline, før publikum begynder at komme, tror jeg. Det havde jeg ikke lige forventet. Okay. Det kan jeg godt huske nu. Fast expedition. Det her er fint nok. Det var heldigt, at vi allerede kan gøre det efter en gang. Åh, det gav det gode penge, der.
Hej, muskøj. Hej. Det var godt sådan der. Den design kan blive release strongly done to the ensure release a new herbivore into an enclosure. I want to observe these animals in the wild. I mean, as wild as we will allow. Det er det her, der er problemet. Det koster penge, det her. En mere. Før vi smide en her. Nu er access region kan vi finde det snit en stik. Ej, hvorfor det kan jeg? Hvor er den der? Not reach the destination? Det forstår jeg ikke i dag. Oplevet for det der. Det bugger. Nu virker det. Men det er sgu. Ja. Hvad siger penge? Bare for at genuine, den burde være blevet improved. Noget hjælp til maden, jeg skal, eller har I styr på det? Okay. Hvordan har du, eller du har lavet to slags, sagde du, ikke? Ja. Okay.
Er det sådan, at han leger med på den? Ja, det burde du gøre det igen, kan man se. Vant til du gør det flere gange, kan man se. Enter. Vi kan lige sætte den proces lidt op en gang. Næsten på 100%, nemlig på den der. Vi skal på 100% på den, så den overstår. Hvorfor kan jeg ikke... What? Det kan jeg ikke lov til. Og det vil jeg kigge på her, så vi kan gøre det. Ground fiber, forest og vand. Og det er det forest, hvad jeg så skal. And jeg fjerner. Jeg er færdig. 100%, ikke? Yeah! Hvor er det faktisk? Det er for noget. Den inden for stamp. Crates. Jeg har heller brug for den der, de lever længe. Der er ikke nogen svagheder. Okay. Dem snakker nok vand. Der er mange æg. Au, det er dyrt. Hvor er så snart, der kommer nogle i kassen. Jeg har dog tørt penge, inden jeg bliver færdig med alle de her ting, tror jeg. Jeg tror simpelthen, jeg har gjort det forkert.
Hvad her, de skal releases. Ja, airlift. On route to pick up the asset. Picking up asset. Heading to collect the asset. Patrol rides now. Deeper research, faster research. Get to traction. Det er som om, at der bliver åbnet op for parken nu. Jamen lidt værre, så kan man lade tour ride herop til. De skal være helt vejen dernede fra. Asset transportation in progress. Delivery complete. Ensure the persons are safely enclosed. Zip line. Effect. Delivery has been completed. Asset in transit. With so many moving parts, I want to make sure we don't lose sight of our reason for being on the island in the first place. The dinosaurs. Their lives come by our hands, and now they rely on us for their continued existence. This is our responsibility, and one we cannot take lightly. I want you to be sure that our dinosaurs are as comfortable as possible. Full species. Build a functional car tour. Ensure not dinosaurs are Dr. Wu and Dr. Hammond would both like us to increase the diversity of animal species in the park, and then construct a ride where they can be viewed. Make it something impressive. Den er nemt god at få. Mens den er afsted. Man laver en par. Så jeg kan gøre det her, for man kan sagtens se, at de skal gå op igennem alt det her for at komme op til en parktur, som så kører rundt om det her. Kører ind igennem den her. Ikke ind til Raptor sådan noget nemlig, men den kan godt køre igennem det her. Jeg har nok penge, det burde jeg måske. Det var gode penge, dem der. Hvor står den næste? Det er sgu stærkt det her nu. Ej, hvor dumt for mad. Hvor der også kunne se 5. Se, det står der her.
Men det er nok 5 ud fra, at den jeg skal se, hvad vi kan bygge her. Parer tæt på. De der to båd kunne være nede den samme, så vi skal have... Okay. Jamen, når det er en løbetør, jeg har gjort det forkert, kan jeg se allerede nu. Det er den der parer. Ja. Det er okay, det er gode penge lige nu. Okay. Jeg vil stoppe, folkens. Der er mad. Så... Afslutte. Det er en kort penge i dag. Sådan er det. Lad os få noget sige engang. Hov. Det kan man sige, hvad sker. Åh, oh, det var et nyt nummer. Endnu er folk en tusind tak for dag. Vi ses ud alle sammen. Hej, første god aften.